ikke trække vejret så hurtigt. Det larmer. Du må gerne trække vejret. Okay, tak. Bare tig stille. Kan du se det? Ja! Kom nu bare. Kom, vi kravler op i træet. Hvad fanden laver du? Ja, jeg prøver at få træet til at være mere naturligt. En ko oppe i et træ? Stille! Morten og Olivia i dåsen! Ohoj! Jeg har efterhånden læst om en del præster, der ikke tror på det, som kirken prædiker. Og desuden så har jeg ikke noget liv.